I søde at gå lidt væk fra stolene og lave det? Ja. Hvad nu? Ja, ellers så kan du jo bare lade være at bruge snoren, og så bare sætte den i. Og så når du skruer låget af. Men du skal skrue låget ordentligt på, ikke også med det samme? Ej, ikke. Din kejle, mand. Nå, det gjorde du meget godt. Hvad? Ja. Ja. Værsgo, nu er proppen helt bag. Vent lige lidt, jeg går lige her. Kan du, hvis... Hanne. Kan gå herud, skat. Ja, måske kunne du sætte den her på stenen bare. Sådan, og så kom den der i. Nej, det skal der ikke. Hannibal. Nej, se hvor den bruser. Der er i hvert fald ikke noget brus i nu. Ja. Hannibal, du har lige drukket dine egne skaller. Ved du hvad, jeg har på video, du står og prøver og drikker. Nå, var det værd? Det var godt. Det var godt. Nej, du skal helt resten ud, skat. Okay. Nej, prøv lige at høre her. Det er ikke for, at I skulle drikke det, det var for at lave sjov ballade. Okay? Nej, du har cola om munden, mand. Du har cola i hele hovedet, faktisk. Okay? Hannibal, du kan gå ind, og så kan du tage dit tøj af.